denne video vil jeg vise, hvordan man kan installere et smart plugin, der kan automatisk tage backup til din Dropbox af hele din site og af din database. Start med at gå ind i dit kontrolpanel og gå ned i plugins, tilføj nyt. Under søg plugins indtaster du WP B2D og trykker søg plugins. Nu kommer der et plugin frem, der hedder WordPress Backup to Dropbox. Tryk installer nu. OK. Og vælg aktiver plugin. For god ordens skyld skal du være logget ind i din Dropbox. Hvis ikke, så vil du selvfølgelig blive bedt om det, men jeg er allerede logget ind, så jeg vil ikke blive bedt om det undervejs. Så går du ned i dit menu herovre, så er der kommet et punkt, der hedder WPB2D. Den klikker du på, og så vil du blive bedt om at give tilladelse til, at den må connecte med din Dropbox. Og der skal du selvfølgelig trykke Allow. Så kan du lukke det her vindue og komme tilbage til dit kontrolpanel, hvor du trykker Fortsæt. Nu går jeg over i min Dropbox, hvor at jeg vil lave en mappe, hvor de her filer skal gemmes. Så trykker jeg ny folder og kalder den sekretariatet, fordi det er den side, jeg er ved at lave backup af. Dobbeltklikker jeg på, og så tager jeg lige og markerer fra efter home med skråstregen og så til slut. Kopierer det, går tilbage til min side, så under den der hedder Store Backup in this folder within Dropbox, stiller jeg mig foran det der hedder WordPress Backup og sætter teksten ind. Indsætter lige en skråstreg mellem det jeg har sat ind og afslutningen der. Så skal man vælge hvornår man vil have, at den automatisk skal tage backup. Og jeg synes jo Thursday 00 er fint nok. Og så kan man så vælge, om man vil have den gøre det dagligt, ugentlig eller med hvilket interval. Jeg vælger bare ugentlig. Hvis der er visse filer du ikke vil have, den skal tage backup af, så kan du sætte et flueben ud for den. Jeg vil gerne have en fuld backup, så jeg trykker bare Save Change. Nu er den simpelthen sat op til, at der hver uge bliver taget en fuld backup af min side og min database. Men jeg kan jo selvfølgelig ikke vente, så jeg starter lige for god skyld med at starte en backup. Og så kører den ellers. Nu har jeg allerede haft en del backup sat i gang her i løbet af dagen, så jeg kan vise jer her, hvordan det ser ud. Hvis man går ned i en af de andre mapper, for eksempel denne her, så vil der ligge en mappe inde i mappen, der hedder WordPress Backup. Og når man klikker på den, så vil man så kunne se alle de filer, der ligger. Denne her, den er stadig ved at opdatere, så derfor mangler der stadig lidt filer. Jeg har også prøvet at downloade, og det smadrer nemt, fordi så går man bare ud på den mappe, man ønsker at få downloadet. For eksempel her, så kan man højreklikke, og så kan man trykke download, og så kan man hente den ned på sin computer, og så kan man geninstallere den via FTP, hvis der er noget, der er gået galt på en side. God fornøjelse.